Hvilken time og hvilken dag? Det næste, vi skal til, er vores lærerinde, kiggere. Giv den hånd alle sammen. Alder 37. Fag for din årgang. Biologi, matematik og idræt. 3 uundværlige ting. Lebesko, drikkelse og biologifager. Tak. Godmorgen, er det friske? Nej. Ej, så prøver vi alle sammen. Vi laver det lille ekstra sammen. Så køber vi lidt rundt i klassen. Det skal vi ikke. Nej, Alexander, ikke afgå. Det er spørgsmålet. Det er bare noget, det nu. Kvarter senere. Ja, så kan I godt sætte jer ned. Vi er i gang med timen nu. Ej, hvad er det, jeg ser ned? Er det slik? Er det slik? Nej. Ej, det gider altså ikke se på mine timer. Jeg skal nødt til at være far op og ned. Simpelthen ikke passe pakke sammen. Har I fået styr på jeres begreber til i dag? Ej, så tager vi lige en lille tester. CO2 plus H2O plus energi lige med C6 H12 O6 plus O2. Hvad er det for et begreb? Ja, Ida. Er det ikke Pythagoras? Ej, Ida, det her der er så 7. klasse stof. Nu må vi lige komme lidt med kaffe. Ja, Simon? Det er jo fotosyntese. Ja, det er rigtigt. Hvis jeg har styr på det, så skal vi lige skrue ned af resultater. Vi tager ret på begreberne også. Jeg tror, vi tager ret. DNA, kromosomer,